Ferdinand. Efter to gode præstationer på udebane går vi hen og taber mod HB Køge. Nu venter der endnu en hjemmekamp. Hvad skal der til, for at vi går ud og vinder den? Jamen, det kommer til at minde lidt om en kamp mod Køge, synes jeg. Banen er stadig den samme af gode grunde, og den er ikke til poleret fodbold i øjeblikket. Så vi skal spille simpelt, og så skal vi få vores spil til at køre, og så håber jeg, at vi kan få vores første hjemmebane. Og som du siger, så skal spillet køre igen. Det kørte godt på udebane. Hvad var det, der gik galt på hjemmebane? Jamen altså, det er jo en blanding. Køge spillede meget destruktiv fodbold, og det blev meget høje bolde, og det kom bare ikke til at køre. Vi fandt ikke hinanden, som vi gjorde i Horsens og i Fredericia, hvor vi spillede simpelt. Altså, det var simpelt fodbold, men det fik vi ikke fundet her på hjemmebane, og det skal vi finde nu. Og hvad er det, der skal forbedres rent spillemæssigt på hjemmebane i morgen? Jamen igen, det er det her flade spil, som vi skal finde hinanden i. Vi skal finde hinanden nede i frimærker. Det er det, banerne er til i øjeblikket, og det er også der, vi er gode. Det er der, vi er rigtig gode, hvis vi kan få det til at køre.